det var bare hele stemningen og ilden og springene og holdene. Det var bare sindssygt. Fuck, hvor var det sindssygt, det her. Det er den største oplevelse inden for gymnastik. Sindssygt. Helt væk. Brændt bare fuldstændig ned. Det var sygt fedt. Det er det mest sindssyge, jeg nogensinde oplevede. Fucking mindblown. De der vilde springer, så stemningen der inde i hallen, det var så sindssygt. Det var fuldstændig sindssygt. Vanvittigt. Helt sindssygt. Jeg har simpelthen ikke ord for det. Det var virkelig vildt. Det var for sindssygt. Shit, man!